Hej, jeg hedder Bjørn Christiansen, og jeg vil fortælle jer lidt om, hvordan man søger ind på Aarhus Maskinmesterskole. Øh, Nu fjerner jeg lige billedet til at starte med, da det ikke er nødvendigt, at jeg sidder og kigger på jer. Men det var bare lige for at præsentere mig selv. Men det vigtige her, det er, altså vi skal snakke om, hvordan I søger ind på maskinmesterstudiet. Lidt omkring ansøgningsfristen, det er lidt vigtigt, men man lige er specielt opmærksom på, hvis det er adgangskursen, man skal ind på, at der altså er ansøgningsfristen 15. juni og 1. december. Og for maskinmesterstudiet, jamen der er der altså ansøgningsfrist både for sommer og vinter den 5. juli igennem optag.dk. Hvad vi lige vil gennemgå, det er, som sagt, vil vi snakke lidt om optagelse.dk, hvordan det her, det er de vigtige ting. Der er selvfølgelig nogen, der kommer lige til højrebenet. Hvad der skal vedhæftes, er også en vigtig del. Og lidt omkring, hvordan er lige, vi er helt sikre på, at det, som skal med, det kommer med ind i det her optagelse.dk. Hvad er det her motiveret ansøgning? Hvad er det for en del? Hvad for nogle vurderingskriterier er det ligesom, vi bruger i vores vurdering af, om man kommer ind eller ej. Og så til sidst, men så forhåbentlig ikke en, I får brug for, men hvis man så ikke lige får søgt inden 5. juli, så er der altså en alternativ løsning, så man har en lille chance for at komme ind på studiet. Men vi starter med at gå over og kigge på ansøgning via optagelse.dk. Når I ser her, så kommer I, når I nu har trykket på ude på hjemmesiden, på Aarhus Maskinmesterskoles hjemmeside, så linker vi videre, når I har trykket, hvad det er for en adgangskrav eller adgangsgivende I har, så bliver I altså lidt videre til optagelse.dk. Når I kommer herind, kan I så fylde nogle oplysninger ind omkring jer selv. Det er sådan, hvem er jeg, CPR-nummer, og man kan da logge ind med NemID. Så på den måde får I jeres personlige oplysninger. Det her, det er dem, som alle sammen kommer med, når det er, at I søger forskellige uddannelser. Her, der er adgangsgrundlag. Hvad er det for en... Nu har jeg taget som eksempel, at jeg havde en gymnasiel eksamen, hvilket jeg sådan set ikke har. Men det er som eksempel. Så der står her, det er en studentereksamen, der er en drop-down-menu til at vælge forskellige ting her. Hvornår har man bestået det, og hvad for gennemsnit har man bestået med. Her der er det vigtige i forhold til, at hvis man søger ind på maskinmester eller på adgangskurset, jamen så skal man sådan set også gå ind igennem optagelse.dk og søge ind på vintersemesteret på maskinmesterstudiet. Der den tilmelding jo lukker den 5. juli, så det er lidt specielt, og der må man så gå ind her og skrive adgangstype, altså hvad er det for en adgangsgivende eksamen man har. Jamen der kan man simpelthen trykke andet adgangsgrundlag og så skrive, hvad det er for et adgangsgivende man har på den her eksamen. I forhold til det her med, hvad er det for en gymnasiel eksamen man har, der er det vigtigt, at man husker fra sit uddannelsessted, der hvor man har fået sin gymnasielle uddannelse, at frigive eksamensresultatet, sådan så vi kan trække det fra det sted. Der er et eller andet flueben på jeres campus, jeres hjemmeside fra det uddannelsessted, hvor I har fået gymnasielle uddannelse, som er vigtigt, I har tikket af det flueben. Men nu vil vi gerne ind på maskinmesterstudiet, så vi skal ind og vælge en uddannelse her. Og der ser I så her nede for neden, der er valgt uddannelse. Der har jeg så allerede valgt 2 uddannelser som eksempel. Og der har jeg så fundet frem til den her professionsbachelor som maskinmester og krydset mig ind på den. Her der står lidt om, hvad det er, hvad det er, vi skal huske og ligesom have med i det her. Der står også, når man trykker ind på den enkelte uddannelse, hvilket man også gør inde under det her selve uddannelsesvalg, jamen så kommer man faktisk også ind på den her side her, hvor der står nogle generelle informationer fra uddannelsesstedet,
Og der står også nogle hjemmesider, som kan hjælpe jer lidt videre. Nogle links, som kan hjælpe jer lidt videre i jeres ansøgning her. Blandt andet så står der herinde noget omkring standby-plads, og om man ønsker standby-plads eller ej. Det er en vigtig del i forhold til, hvordan man kan optage, hvordan man vil blive optaget. Hvis det er, at man ikke lige kan ryge med i første runde, så kan man komme med i tilfælde af, at der er nogen, der hopper fra inden studiestart, hvilket siger der. Der står lidt info omkring standby-plads. Det er vigtigt, at man lige sætter sig ind i det, inden man krydser af. Hernede i bunden, der kan man så tilføje bilag til den uddannelse. De bliver umiddelbart ikke lige synlige herinde, så det skal man ikke være bekymret for. Derfor er det en god idé, når man så lige er færdig med det her. Nu skal jeg lige fjerne den der øjeblik. Når man nu er færdig med det her og har valgt en eller anden uddannelse der, jamen så er det vigtigt, at man, nu har vi sat den her som første prioritet, I kan se, der er den her, så er det vigtigt, at man så går over i bilagene og kigger, jamen okay, har vi så de her bilag lagt til, og som I kan se her, så kommer en af de vigtige dele, hvordan sikrer jeg mig, at mine bilag de kommer med. Jamen min første prioritet her, det var den her professionsbachelor til maskinmester, og jeg har de her 2 testbilag lagt ind. Og der kan vi så se, i første prioriteten, der har jeg valgt at bilag. Det her bilag, det skal følge med den her, og det her bilag, det skal med den anden uddannelse. Skulle det nu være sådan, at jeg faktisk til første prioriteten også skulle have den her, så er det vigtigt, at man lige går ind og tjekker, at der er flueben ved dem alle sammen, dem man gerne vil have med. Til slut, der trykker man godkendt og udskriv, hvor man så skal underskrive et dokument, der bliver udskrevet, som så skal sendes med til uddannelsesstedet. Så det var sådan set lidt om, hvordan man kommer ind igennem optages.dk. Og hvad skal der vedhæftes? Jamen det kommer så her. Det her koordineret tilmeldingsansøgningsskema. Jamen det skal altså med, og det er det, som I faktisk printer ud og underskriver. Så skal vi have den her motiverede ansøgning, og vi kommer ind på, hvad det er for en størrelse, den her motiverede ansøgning. Og så skal vi have et bilag for adgangsgivende eksamen. Den motiverede ansøgning, jamen det handler lidt om, hvorfor er det, man vælger den her uddannelse. Hvad har man af personlige præferencer for at vælge uddannelsen, og hvad har man af styrker og svagheder. Og det her, det hjælper os med at vurdere, om vi mener, I er studeringsparate, og om vi mener, I vil have en god mulighed for at komme igennem den her uddannelse. Fordi det er vigtigt for os, at vi får stykket det bedst muligt sammen, og vi får nogle studerende, som vi har en tro på, vil kunne komme igennem studiet. Det er yderligere også vigtigt, at hvis man har en eller anden form for handicap eller ordblindhed, så er det jo noget, man får nogle hjælpemidler til, for eksempel, og det kan være, at man har haft det tidligere, men det er sat på som en del af uddannelsen, altså den hører til den uddannelse, man nu engang har, så når man nu kommer ind på en ny uddannelse, jamen så skal vi altså ind og genopfinde eller genoverveje, hvad for nogle hjælpemidler I skal have, hvis man for eksempel er ordblind eller har en eller anden form for handicap. Det her, det kan også findes inde på Aarhus Maskinmesterskoles hjemmeside. Vurderingskriterier. Hvad er det for noget, vi går ind og vurderer på? Jamen, motivationen er rigtig vigtig. Karaktererne sætter vi ikke så højt, men det er selvfølgelig noget, vi kigger på. Hvis det er svendeprøve, vi skal kigge på, så er det selvfølgelig relevant. Og så karakter, relevant erhvervsarbejde. Det kan være, at man har arbejdet inden for faget. Og så karakter og niveau i fagene dansk, engelsk, matematik og fysik og kemi. Fysik eller kemi. Og det er jo det, som vi vil kunne se fra jeres studentereksamen, hvordan det vil se ud, og det er det, som vi vil kunne trække derfra. Så kan man sige, hvis I nu har fået søgt ind, hvis I nu sidder og hører den her video inden 5. juli, så behøver I ikke at lytte med videre, da det her det er for folk, som
ikke husket og forsøgt inden 5. juli. Men der er altså en lille mulighed for at søge efter 5. juli. Chancen for at komme ind er bare meget mindre, men hvorfor ikke tage chancen og så se, om man ikke kan komme ind. Der vil inde på vores hjemmeside efter 5. juli blive linket, i stedet for at vi linker til optagelse.dk, jamen så vil der så blive linket til et skema, et pdf-skema, som man så skal fylde ud. Det her det er en ældre version fra 14, men de ting, som man skal huske, er ligesom det samme. Der er personlige oplysninger heroppe i den øverste del, som skal udfyldes, og det ligger selvfølgelig lige til højre ben, men jeg vil lige vise nogle af de her lidt vigtigere ting, hvor vi ligesom kan sige, okay, statsborgerskab, det er selvfølgelig vigtigt, hvis man er anden, at man så lige husker at få landekoden med her. Og hvad for et eksamensår man har for den her adgangsgivende eksamen, og hvad det så er. Så her der er det vigtigt, at vi kun sætter et kryds, så som fra eksemplet før, at jeg havde en studentereksamen, en STX-eksamen, eller hvis man nu var adgangskursus, så var det anden adgangsgrundlag. Der har vi så nogle optagelsesområdenumre for de her forskellige semester, og der er det så kun de her vintersemester, vi snakker om. Der er fremmødesemesteret, der hedder 51-265, professionsbachelor på Aarhus Maskinmestersskole, og så er der den, der hedder 267, som er fjernstudie, hvis det er det, man ønsker sig. Og det er vigtigt for de her numre med, og også uddannelsesnavn, og på den måde ligesom få det hele med. Der er selvfølgelig ikke anderledes for den her. Det er vigtigt, at man får selve ansøgningsskemaet med, og det er stadigvæk vigtigt, at vi får en motiveret ansøgning, og så de her bilag for adgangsgivende eksamen. Så det er de samme ting, man skal huske, som man skulle inde under optagelser.dk. Ja, det var det, som jeg umiddelbart lige havde at sige i denne omgang. Jeg håber, det har givet lidt klarhed om, hvordan man søger ind på Aarhus Maskinmesterskole. Og ellers er I velkommen til at kontakte os i studievejledning. Tak for nu.